En god satiretegning har nogle ganske specielle kendetegn, vil jeg sige. Den skal rumme en situation i ganske få virkemidler, og helst originale virkemidler. Jeg har sådan et begreb, jeg kalder en-til-en satire. Der er sket det og det, det tegner jeg på en sjov måde. Det er ikke sjovt. Der skal være nogle flere lag i. Det skal være sådan, at læseren, der ser satiretegninger og tænker over det, tænker, det var sgu egentlig meget, det var godt tænkt det der. Jeg har typisk det, at jeg vælger en 2-3 ting, der er sket. Ganske almindelige ting. Og så først så tænker jeg i kombinationer af ting, der ikke har en skid med hinanden at gøre. Det kan blive enormt sjovt. Hvis der er to hændelser, som alle kender til og er med på, som jeg kobler sammen i satirisk sammenhæng, så bliver det sjovt. Men det var der ingen, der havde tænkt på ellers. Det der, det var den der kæmpe store russiske undervandsbåd, den største i hele verden, der sejlede ned gennem Kattegat, tror jeg det var. Ikke? Og så tænker jeg, det må kunne løse til. Men ellers så fungerer det på den måde, at jeg har nogle emner, som jeg udvælger. Og ud fra de emner, der udtænker jeg så mit lille scenario, hvor jeg fylder skuespillere på og sætter kulisserne og udtænker stykket, og så kører den. Og det er en særlig måde at tænke på, og det plejer for det meste at gå godt. Og ellers kasserer det, så laver jeg en anden.